Dag, jeg her, Høbby, og jeg er disjockey. I dag, der skal vi høre nogle plager. Shirk. Nej, stat, der skal vi høre fire utidige fynboer, tre for Hunse og en for Ulbølle. Og de har valgt at kalde sig John Mogensen Jam. Ja, det var så John Mogensen Jam, og de spiller John Mogensen, shirk. Det første nummer, det handler der om at være rigtig utidig ude på en strand. Nu skal vi høre den anden. Tag godt imod. John Mogensen Jam.
sidder på et værtshus der ved gamle strand. Brugte verdens skilling, meget dygtig mand. Gæsterne forsvinder, ballet er på ben. Skaffe til en sporvogn, finde lige sin. Dagen ryger frem. Nu må jeg vist hjem. Ej, Hans og Hubi, kan vi ikke få en fejr til party? Rigtig, rigtig Tuborgens sang, der hedder Sitter på et værtshus. Hvis det har været på Fyn, så er det helt Sitter på et snabelvaskeri og drikker alt for mange pillerpaller. Man skal også huske at have sig en numstjus. Man skal huske at have sig en bisang og bonger. Og ellers noget godt nå. Her kommer det tre nummer med John Mogensen. Jam, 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 jam. Vinteren kommer, det dag bliver det sommer, men det har jeg prøvet så tit. Hør nu her, du fine mand, du prædiker for mig, min ven. Spring med en femmer til det maderne løn, så kunne det være, vi kunne snakke igen. For jeg er nede i vold, næsset i tøj, sulten tørst i opdalin. Øllet er drukket, børsten er lukket, det har jeg prøvet så tit. Nej, min fine mand, jeg har noget at berette for dig. For du begriber jo ikke et pinende liv, der bliver levet af punkter som mig. For jeg har lille bold, læset i tøj, sulten tørst i opalit. Pakken er stampet, sprudt på dampen, det har jeg prøvet så tit. Men jeg kan gå, hvorhen jeg vil, ikke bare følge med dig som du. For jeg kun stopper her, men ikke for dig. Det vi lige lyttede til her, det var Nee i Møjet, og det kender vi nok jo, når vi har vågnet nu og kører rundt i glaskaretten og fået lidt for mange pillerpaller, måske også en enkelt gevæsen eller 27, ja, så kan man godt vågne op næste dag med nogle buller i kamsketten, men så er det jo godt, at man kan komme ned og få sig nogle knoldpiller og lynhurtigt være tilbage i glaskaretten igen. I lytter til John Mogensen Jam, og har skal håbe, at præsentere dem her. Det er jo til det, det er røgmaskinen, det det næste nummer, vi skal høre, det er Carl Herrmann og jeg. Carl Herrmann og jeg.
hister med nej. Min sjette kasse kom til et godt lille sted. Der drønede vi derude, og folk strålede. Ja, noget af det er, at John Mogensen har været rigtig, rigtig god til, det var at fortælle verden listen, den var. For det kan godt være, at man har nogle gode venner, og man er sammen i rigtig lang tid, og man har det rigtig sjovt. Men så kan det være, der er en, der bliver arig. Det kan være, der nogen, der bliver syg og sur på hinanden. Og listen, så går man væk fra hinanden, når det ses nogle års tid. Men altid, så skal man være god til at hitte sammen igen og finde ud af, hvad var det gode, vi havde sammen. Og det var det, at John Mogensen har prøvet at sige med det her utidige sang, der handler om Carl Hermann. Og når man så har hittet sammen igen, så skal man ud og have det rigtig sjovt, jo. Det ved vi nok, hvordan vi gør, jo. Jo, så kommer vi ud på dansgulvet. Og kan vi hitte en god dame, der er med på det værste, jo, så kan vi få hende til at smige tøjet. Så skal vi spille noget med footy. Det der her. Footy. Fej møjt, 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 møjt. Der er footy, fej møjt, og så Sofie gør den hele af den pige. Hun har godt med fire børn i søn og magle. Hun var raske, spølge og syge. Tag sig kærligt af sin syge mand. Og han har været på bord og slået sin tavle. Der er altid mad på bord. Med og nok til hele bordet. Det er bare at gå i gang med vildt og føl. Sådan har vi til hverdag. Vi fra mandag og så fredag. Men så lørdag fredag siger Sofie slag. For hun er færdig med at skrubbe. Hun rejser med en gruppe. Lørdag sætter stadig ud og træer.
Shubidubi, shubidua. Det er god musik, det er let at synge med på. Det er John Mogensen Jam, Jam, Jam. Og det er jo sådan, at vi bedst kan lide damerne, når de bare gerne vil være med og have det sjov og lave noget sjov på dansegulvet. Vi ved have, når de er pisse sure og bare siger, ah, nu kommer du hjem igen, og du har drukket for mange pillerpaller. Men ved I hvad? I gamle dage, der var det rent fakta, damerne, dem gang, hvor vi var vikinger, ikke? Så havde de fundet sådan noget byg eller noget, og så havde de puttet den i en krok, og så var der kommet noget vand ned i det, og så var det, begyndt at gære, og så noget jo, og så damen der, hun tænkte, ej, må nok hellere lige listeren se, hvad herren i huset siger til det, og så gav han det, og det var jo øl, han havde opfundet, hun havde opfundet jo, og så drak han det, og han tænkte bare, ah, det er sæk og mellem med jorden, dame, det kan vi rigtig nok lige, jeg bliver hos dig i rigtig lang tid, så husk nu, at når I kommer hjem, og jeg har nogen har fået for mange pillerpaller, og hun siger, hvad er det nu for noget, har du fået for mange pillerpaller igen? Så kan du bare sige, så kunne I jo bare lade være med at opfinde det jo. Shirk, shirk, shirk. Her kommer det næste nummer med John Mogensen. Jam, jam, jam. Hvor længe jeg lever, så længe mit hjerte snor, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, og du har ikke nok i det. Derfor må du gå din egen vej. Du siger, du har en anden ven. Det jeg frygter mest, at hente mig nu igen. For du fortæller, ligesom sidst, at det er den store kærlighed. Okay, min blomst, behold ham blot i fred. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Du har ikke nok i en. Derfor må du gå din egen vej. At tiden lærer alle sorg, det siger de vise mænd. Jeg håber de forstår. Ja, hvad de taler om, jeg tror det skulle nemme. Simpelthen fordi de aldrig prøvede dette helt forbi. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, du har ikke nok i hende. Derfor må du gå din egen vej. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, og du har ikke nok i en. Derfor må du gå din egen vej. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Oh,
Så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du en rullesten, og du har ikke nok i min. Derfor må du gå din egen vej. Utidigt, gutter. Ja, så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Det er en sang, der handler om kærlighed. Og kærlighed, det er ikke kun fnug for de rige inde i Odense. Det er også for alle de fattige mennesker her på Bornholm. Jo. Så derfor kan vi alle synge med på den, og jeg er sikker på, at I har sættet ude ved skærmene, og bare sætter der tappet lidt med foden, og får et lille smule tuvorn, måske en lille tårer, der kommer ned i øjet, og knap en pil og paller op. Jo. Og det er det, der skal til. Det er det, man får lyst til, når man hører John Mogensen Jam. Der er nu et sted i Danmark, vi vil øde med dig helt af helvede. Bare træk med drengen af jorden, kan man bruge det som man vil. Disse der vil rette os min sjæl, og det er dem, der står for skud. Der er nu et skivt i toppen, og der trænger til at skifte ud. Yes, den går hen til et år, for at fange sig en fisk, hvad han måtte have gået. Men der er ingen ting at hente, en industri og byg, uden at det siger jord. Før man turde langt på stranden, med en lille fugle i 10.000 vis. Nu kan man få den i olie, men det var høje fri. For der er nu kæft, der må købe møllen eller i det hjemme til. Det kan være andre ting, selvom det er dem, der står for skud. Der er nogen skidt i toppen, nu der trænger til at skifte sig. Prøv godt at se, hvad der sker i de gamle gader midt i vores by i København. Hvis vi er kaldt og skyder op, nu turer når den kommer til det kære Christianshavn. Lastby på lastby, der larmer og åbner langt kanalen. Du må det være slut. For her er noget galt i Danmark. Vi vil mølle med dig i dag hjemme til. Bare træng med drengene i orden, så man får det som man vil. Det skal være med andre spikken, selvom det er den, der står for slut. Der er nogen skrivet i toppen, nu der trænger til at skifte sig. Der er nu et skivt i toppen, nu der trænger til at skifte sig. Ja, ude af skud er så. Og hvad helvede tænker de på? Det er ikke på Christiansborg. Altså, hvis de tænker. Der er gutterne her, som her John Mogensen Jam, og de kan også være politiske en gang imellem, og være listeren John Mogensen og sige det, som det er, nemlig at vi alle sammen synes, at dem inde på borgen derovre i Københavnstrup, de tørs op i deres ro, og de laver rigtig mange utidige ting, men det skal vi også et for os til at holde op med at feste, jo. Så kan vi også bruge tiden på at hygge os på og skælde ud på dem og lade være med at se de problemer og de problemer, vi selv går og laver til daglig, jo. Og I har det sikkert også sådan her på Bornholm. Så er I sure på naboen, eller så er I sure på, hvem det nu end er, der sætter borgmester her. Men det er også hyggeligt, jo. Det er rigtig life i år, bare at være rigtig sure på dem, der bestemmer. Men nogle gange, så kan man også bare selv bestemme, at man
vil have det rigtig sjovt. Vi er nået til det sidste nummer her på John Mogensen Band, som har spillet for jer. Jeg hedder Harske Høbe, og jeg er disc-jockey, men i dag der har jeg fået muligheden for at præsentere det her utidige band ude for Odense, ned for Odense, inden for Odense. Det er tre utidige gutter fra Odense og en enkelt fra Ulbølle. Jeg håber, I har hygget jer, og jeg håber, vi sås derude. Kan I have det rigtig wow, total jorden, jorden, jorden. Martin Thorsen. Jan, Dahl. Han går ud. Ole er over på bas. Og Paul Morten på klaver. Nu skal I bare høre jer. Far Parti Jylland og min mor Johnson går vores dør. Mens far Paul i kirken, der blev mor på Kroner, går vores dør. Når festen slutter sødt af morgen og mor holder fri, så passer det med tiden, så gør det tiden. Far er præst i Jylland, og min mor klapper på på unge. Jeg siger, min far er præst i Jylland, og min mor klapper på på unge. Hun har fået et fast kontrakt på 10% på på unge. Og folk besøger min far for at trøste en mor. Jeg skal da være fest i byen, så tager de sin mor. Far er præst i Jylland, og min mor er klart som formål. Han gør mål. Vores kæmpe bord
og følge sin raket, som foregår og prøve. Den kan bevæge sig til den, for et fransk er vi. Vi har hubi ned på fransk, men man kan lige fra. Bare et fransk, ingen løn om en mor.